Hej og velkommen til Gudmundans Efterskole. Du har lavet en forespørgsel på at lege vores hal, og nu vil jeg sådan lige prøve at guide dig igennem, hvordan det er, at man kommer ind til vores faciliteter. Ved indgangen har vi sat nøgleboks op. Derinde er der en nøgle. Nøgleboksen åbnes med den kode, som jeg har tilsendt dig via en mail. Velkommen i foyeren. I foyeren er der direkte adgang til vores springcenter. Springcenter, der er bestående af 3 store trampoliner, 3 skumgrave, en fast track og en masse luftredskaber. Selve vores store trampolin og fast track er sikkerhedslåst. For at låse op, skal man bevæge sig ind i musikskabet. Inde i musikskabet sidder låsesystemerne. Den store grå kasse her er fasttracken, som tændes ved at trykke på den grønne knap. Og store trampolinerne låses ligeledes op på den grønne knap. Stikkontakten her skal altid stå på tænds. Det gør den som regel altid. Og selve musikanlægget tændes her. Skulle man være i en situation, hvor gravene ikke bevæger sig op og ned, eller der har været trykket på nødstop, kan man resette gravene på nøglen her på følgende måde. Gravene betjenes op og ned ved hjælp af stikkontakten her. Og ligeledes skal de 2 andre grave styres af skabet under fjernsynet eller af hullet i gulvet herover. Lyset er sat til sensor, men skulle det ikke mod forventning tændes automatisk, er lyset til at styre herfra på kontakten. Og man kan dæmpe og skrue op. Har man behov for lidt udluftning, kan man benytte sig af sidevinduerne, og ligeledes er der mulighed for propeller i loftet. Omklædningsfaciliteter er nede af gangen. Her finder man også toiletter, dametoiletter, herretoiletter, og lidt længere nede, første gang ind her, dameomklædning, lidt længere ned, herreomklædning, og fra omklædningsrummene er der direkte adgang ind til den store hal. Og herinde ligeledes et musikanlæg med lyd, både Bluetooth og AUX udgang.